Hej og velkommen til Mashed Potatoes. Nu har det jo regnet en hel del den her sommer, men ikke desto mindre håber jeg alligevel, at en del af jer har været ude at tage nogle gode sommerbilleder ude i det gode vejr og ude i den grønne natur. Når man så kommer hjem med et billede med en masse grøn natur på, så kan man godt blive lidt skuffet, fordi meget ofte ser det ikke ud som her, men mere ud som her. Lidt grønt, lidt gråt, lidt gulligt og lidt kedeligt. Og det er en af de der små ting, som jeg tit synes ender med at skuffe mig, i hvert fald når jeg har været ude og tage billeder udendørs, at den grønne farve bare ikke er helt lige så grøn, som jeg egentlig opfattede den, da jeg var ude i naturen. Så lad os prøve at se, om vi kan gøre noget ved det i Lightroom. Jeg vil starte med at gå ind i HSL-panelet i Lightroom, som står for Hue, Saturation og Luminance. Og her vil jeg starte under Hues. En af de ting, der får græsset til at se lidt kedeligt ud, er, at der faktisk er rigtig meget gult i græsset. Så noget af det første, jeg vil gøre, det er at tage fat i den gule slider her, og så vil jeg skrue godt op for den. Og allerede her kan I se, hvor stor en forskel det gør. Nu er græsset væsentligt grønnere, men hvis man gerne vil have det til at skrige lidt mere grønt, og være sådan lidt mere markant grønt, så kan man tage den grønne slider her, og så bare lige løfte den en lille smule, bare sådan en plus 20 eller sådan noget. Og når jeg siger løfte den, så mener jeg faktisk skubbe den over mod en mere blå farve. Det virker ikke så logisk, at græsset skal være mere blåt, men jeg synes, det giver den rigtige effekt. Hvis du synes, det er for meget, kan du bare vælge at skrue lidt mindre op for dem, men nu er det bare lige for eksemplets skyld. Bagefter vil jeg gå over i Saturation, og her kunne jeg finde på at skrue op for farvemætheden i det grønne. Hvis nu, at du skal fremkalde dit billede bagefter, eller selv printe det, så skal du være meget, meget forsigtig på det her punkt her. Fordi hvis din skærm ikke er ordentligt kalibreret, så er der altså en risiko for, at græsset kommer til at se fuldstændig radioaktivt grønt og plastikagtigt ud, når du fremkalder det. Så hvis du skal lave mange billeder med grønt, så lav lige et prøvetryk først. Til sidst vil jeg gå over i Luminance, og her vil jeg skrue en lille smule ned for den grønne lysstyrke, sådan at græsset bliver sådan lidt dybere grønt. Og det er sådan set det, jeg vil gøre. Vi kan lige prøve at tage en før her. Det her det var før, og så undoer jeg lige og kommer tilbage til det, jeg var kommet frem til nu. Så der er altså ret stor forskel på intensiteten i de grønne farver efter det her lille trick. Jeg håber, I fik noget af med den her gang, og I vil se med næste gang, der kommer en video her på Mashed Potatoes.